Har du fået nok, Albert? Med. Ja, sådan. Kan du gå hen og æde den? Det var det. Hen og æde den. Hen og æde lammet. Gå hen og æde fort. Kan du æde? Æde. Prøv at se hende i hovedet. Hun ser ikke ud som det, hun har mest lyst til. Nej, det er bare det. Kan du gå hen til den? Kan du hen og fange den? Kan du fange den? Slim, nej. Kan du fange den? Nej, så godt. Kan du fange fort? Siger de bare på hinanden. Udfordringen. Indstillingsudfordring. Albert, kan du fange fort? Kan du fange det? Nej, det er, jeg tror, det er en hund. Nej.